Mit navn det er Jeppe K. eller Jeppe Kaufmann. Jeg er ejendomsmægler. Og jeg sælger strandvejsvillaer. Jeg kan godt lide tunge vine, dyr kunst og hurtige biler. I dag der skal jeg sælge det her hus. Det er ikke sindssygt pænt, men altså, det er fuldstændig lige meget. Nu sælger du bare. Det er fint nok. Du er væk med det. En bolighandel, det er fuldstændig ligesom et samleje. Altså, jeg ser det ligesom at knippe. Og i dag der har jeg tænkt mig at være rigtig bad. Hej. Hej. Det er dig, der skal sælge huset, ikke? Jo. Okay, kom indenfor. Tak. Hvad fanden er det nu, du hedder? Jeg hedder Kjeld Jacobsen. Kjeld, det er rigtigt, ja. Hvor er din flyttekasse? Vil du have en hvilken noget? Hvor er din flyttekasse? Flyttekasse? Hvad mener du? Du skal jo pakke i aften. Jeg har jo solgt dit hus lige om lidt. Står der, jeg mener? Nej, jeg ved ikke. Hvad synes du om stuen her, ellers? Jeg synes, det er fint nok. Altså, i princippet er jeg skide ligeglad. Og jeg er faktisk pissetræt, fordi jeg har ligget og knippet hele natten 2 piger. Jeg lagde K-salaten, Jeppe K-salaten, lige i hovedet på dem. Står der, mener? Den forstod Kjeld ikke. Ved du hvad, jeg tror, jeg smutter et par timer, ikke? Jeg synes, at det var dejligt, at Kjeld gik. Jeg gad ikke. Væk, Kjeld. Selvom Jeppe er god til at slå tiden ihjel, er det ikke helt nemt at skulle vente på den potentielle køber. Nu skal jeg se, at jeg sidder og venter. Jeg kunne have været kan og spise blåmuslinger, eller jeg kunne have ligget og sovet. Jeg kunne have knippet det lige meget. Lavet alt muligt. Det er bare ikke så at vente.